Hej, vi sidder her med Madrid Longboard, Shotgun og Lucas. Lucas er lillebroren til Shotgunboardet. Lucas er 85 cm lang. Shotgunen er 1 meter lang. Det er samme board, blot forskellige mål, altså i længden. Det board her, det er et ultimativt slideboard. Det er bygget op til, at du skal køre freeride og slide på det. Der er nogle kanter ude på siden, hvor du kan sætte dine fødder, når du virker til at slide over til den. Grip tape, der er en virkelig kraft noget, så du ikke skrider af med fødderne, når du prøver at slide. Der er drop through, så du kommer tættere på vejen. Hjulet, der sidder på portet, 70 mm, 81 A, det er hårdheden på dem. De er ret hårde hjul her. De hårde hjul gør, at det her board, det er boardet ultimativt let at lære at slide på. Lære det og slide på efterfølgende også selvfølgelig. Så vil du lære det, så er det altså med de her forholdsvis hårde hjul og den type board her. Coolire, der sidder i boardet, er Cadillac 5, Avic 5. Lukket. Lukket betyder, at du kan køre udenfor i vand og så videre, når det regner. Du skal ikke køre i vandbytter, store vandbytter. Så ødelægger du boardet forholdsvis hurtigt. Men lukkede, det holder selvfølgelig meget længere end åbne kuglejre. God kvalitet. Shrugsene, der sidder på dit board her, det er drop through, Paris shrugs. Drop through giver dig tættere på vejen, sætter dig tættere på vejen. Og Paris shrugs, som sagt, hvis du kender lidt til det, så ved du, det er god kvalitet. Giver god observering, når du kører. Grunden til, at der er to forskellige størrelser på Lucas og Shotgun her, det er hovedsageligt selvfølgelig, fordi jeg gerne vil have et lille longboard, der er lidt for mere rundt. Og så er det nu stærkt store. Det er dem, som gerne vil have en mere radikal stil med bred stance. Stå bredt og få lidt en snowboard-stil, når de laver det der. Ligesom på et snowboard slider rundt, så slider de også på longboardet. Rigtig fedt board all around fra Madrid. Rock and roll, giv en gas.